neben Bengel hoch. Ja, wir müssen hier oben halten. Nå, en klud på min. Ja, det var måske meget godt.
kører den næsen op, og det er jeg, og det tager også af. Nej, men det er jo det, men hvis I to så bare kører forhold til, så kommer vi bare. Det kan de også, synes. Jo, det kan de også, synes. Det er vel godt nok, er ikke det? Hva? Midt imellem hvad? Men vi skal gerne have ud, vi skal gerne have indgangen den vej der, jo. Vi skal have indgangen den vej. Så hvis vi holder over ved træerne, så er det op. Vi kan også sætte op lige der. Kan du sætte der lige et sted der? Ja, lige ved siden af Mikael. Ja, så gør vi det.
den storm, vi har på fjellet der. Det lyder da ikke godt. Det lyder da slet ikke lovende. Ja, det kan være, at de er ikke. De har jo også kun mange mere ting på bold, kører lige. Thank you.
han ikke lige der kommer hjem og kommer hjem i dag. Kjører vi til Trondheim med hunden, og så flyr vi ned. Ved du hva, jeg synes det er så søtt. Kjempesøtt. Ja, den ringer til foreldrene og spør efter, hvordan det er lige så. Det er ikke mange som gjør det. Nei, jeg synes det er fint, og det er dejligt. Det glæder mig. Det blir ordentlig fest. Ja. Surprise! Det er et flott billede. Bortset fra trold. Det er sgu da godt, kamera. Ja, det er fint. Ja. Ja. Det er en flot tid, det her. Har du kamera på hjelmen nå? Ja. Har du filmet ut turen når vi kjørte nå? Ja, nå er det. Så er klokken blir nærmest 12. Så folk ryger hun på et nysmort stykke brød. Smør, det smelter. Så har lige snaps og sådan en ølse. Hold da, så har man det godt. Jo, så kan man nå at få sig en lille lur, inden man skal have kvældsmad. Det er jo, ved du hvad, så lever man da. Ja. Det er lidt for, man bruger jo lidt for lang tid. Da. Hvis jeg havde kommet med BMW, ja, så hadde jeg ikke hatt tid til det, for da måtte jeg jo ut og kjøre videre. Men hvis jeg kommer med den, så kan jeg jo selvfølgelig bruke litt tid til det.
Året de har igjen, tror jeg. Det lysner igjen, ja. Kan man se det på radarbilledet også? Det ved jeg sgu ikke. Motiv. Yes. Moskva. Vi har fått naturopplevelser på Trøfoss. Ja, det har vi. Det har vi. Det er meg selv. Det må vi jo så håbe, at du kan køre hjem i morgen. Vågner sådan her i fast stilling. Hvad griner du af? Ja da. Mig er morsom.
Så kørte vi hele vejen ud om, ja. Hvis, Jan. Ja. Nu siger jeg det kun én gang. Hvis vi, da vi var startet ind og vi har set den stavkirke, så er det her rundt. Vind. En brise. Det blæser.